Jeg hedder Jens Albinus, jeg er skuespiller, og jeg er en af de heldige, der har fået lov til at spille rollen som Hamlet på Kronborg. Vi tror, han er meget dansk, men i virkeligheden er Hamlet, som vi kender ham, det er i virkeligheden en gnist, som er sprunget af en engelsk digterhjerne. Velkommen til Helsingør, velkommen til Kronborg, velkommen til Slotsgården på Kronborg. Og grunden til, at jeg står lige her, det er fordi, at min mor hun sad i sin rullestol her og så mig spille Hamlet i 2003. Det var den sidste gang, jeg oplevede at spille for hende, mens hun var i live. Hun døde nogle år senere, og da vi bar hende ud af kirken i sin kiste, og så var der et kort øjeblik, hvor naturen tager helt stille. Der havde været vind og fugle og trafik, men alting blev helt stille et kort øjeblik. Og så sagde min fætter Niels, som er den eneste i familien, som havde læst engelsk ud over min mor, han sagde, det passer, for hos Shakespeare, der holder naturen altid vejret, når der er nogen, der dør, og Inger, hun kender sin Shakespeare. Hamlet foregår i sproget. Den Hamlet, som vi kender i dag, altså ham, der render rundt og siger, er værre eller ikke er værre, og i det hele taget surfer rundt på alle mulige modsætningspar, i alt, hvad han siger, når han åbner munden. Han er en figur, som findes inde i et stykke litteratur, som opstod i hovedet på en engelsk digter omkring år 1600, som hedder William Shakespeare. Shakespeare skrev næsten ikke noget af sin historie som originalmateriale. Han skrev ovenpå, han gendigtede historier, som allerede fandtes i tid. Det eneste, der virkelig pressede sig på for Shakespeare, det var at få fabrikeret et eller andet, som man kunne spille i aften, nu her. Og det er også meget sandsynligt med det høje produktionstempo, han havde, at store dele af de tekster, som vi i dag har kanoniseret som værende værker af William Shakespeare, sandsynligvis har han udfyldt det skitseagtigt. Han har kendt sine skuespillere, han har skrevet til nogle ganske bestemte skuespillere, han vidste, hvad de kunne. Så han har sagt, nu har du 48 verslinjer på det her modsætningspar. Hele det elisabethanske drama, som man kalder det i den tid, det bygger på, det er konstrueret op omkring modsætningspar. Det mest berømte og mest oplagt selvfølgelig er Vera eller ikke er værre. Hvem har til syvende og sidst skrevet den monolog? Hamlet, eller skuespilleren, det er skrevet til, eller Shakespeare? Man ved det ikke. Det er et paradoks, at måske teaterhistoriens allermest berømte stykke, Hamlet, og det måske berømteste citat fra det stykke, er værre eller ikke er værre. Det er i virkeligheden så vanvittigt komplekst, at der næsten ikke er nogen, der ved, hvad det betyder.